Oliver? Oliver, hvad laver du? Jeg sover altså. Oliver, er du okay? Jeg sover. Gå nu væk, Gustav, altså. Jeg er et yderst komplekst væsen. Mine følelser kan simpelthen ikke beskrives på så kort tid. Nu skal jeg fortælle dig, hvad der er med mig. Nej, ved du hvad? Jeg synger det i stedet for. Hit it! Jeg er bare en abe, der er på lur. Og noget, der gør mig virkelig sur, er til grisen i et bur. Ja, det gør mig virkelig sur. Ja, det gør mig virkelig sur. Har mange venner, lige fra giraffer til de flotte haner. Tilbyder venskab, sjov og leg, hvis du har nogle bananer. Min pels er blød og varmset, jeg er den bamse, der giver glæde. Andet der sagt er liv, jeg er ikke en tyv, kom skal vi vide. Jeg er så